Vores papirarmbånd er lavet af et materiale, der hedder Tyvek. De kan fås i 20 farver og kommer med en selvklæbende slis, som gør monteringen simpel og hurtig og uden brug af værktøj. De er lavet med en sikkerhedssplit, som gør, at tager du først armbåndet af, så kan du ikke sætte det på igen. Papirarmbåndet er universal i størrelsen, da du selv strammer ind og lukker, hvor du ønsker. Papirarmbåndet leveres med fortløbende nummer uden beregning. De laves i 12, 19 eller 24 mm. Vores standard er 19 og 24. Vi har flere muligheder med papirarmbåndene, da de kan fås uden tekst, med tekst eller med logo. Skal det gå stærkt, og du ønsker nogen uden tryk, så har vi alle farverne på lager, og bestiller du inden kl. 14 på hverdag, så sender vi samme dag. Det er en billig måde at få et super holdbart produkt, og de kan også leveres med ekstra stærk lim, hvis du skal benyttes i svømmehallen. Skal du holde en fest og vil gøre lidt ekstra ud af det, så bestil papirarmbåndene med tekst her på siden. Vi kan trykke helt ned til 10 styk per design, og der bliver altid trykt med sort tekst på denne type, og der kan ikke trykkes på sorte armbånd. Skal du bruge papirarmbånd med logo, så skal vi lave en speciel trykplade, specielt til dig. Vi kan trykke for bare 100 styk, så send os dit logo, og så kontakter vi dig.